Okay, hvad så der? Det er Rotten.dk her, eller mig. Lige nu sidder jeg på mit stream-overlæg, som jeg har lavet, fordi jeg regner med, at snart begynder at streame igen. Så det. Men i dag, der tænkte jeg, at vi skal lave sådan en inventory fremvisning i CSGO. Så, yep, lad os bare komme ind i spillet. Og vi starter simpelthen. Okay, vi kan bare lige, tage den her ud på forsiden. Ja, det er simpelthen mit inventory. Og jeg har ikke nogen rank lige nu, for jeg har ikke spillet sådan en sygt lang tid. Og nu er det også udløbet her. Så. Nå, forkert knap. Vi tager den her. Hvis vi starter med min CT-side pistoler, så har jeg min USP Neo Noir. Dual Berettas bare default. P250 CL later. 5.7 lige nu, ja. Da jeg spillede, der kunne jeg bedre lide den, end jeg kunne lige se set på det tidspunkt. Ja, så har vi min Desert Eagle Code Red. Og hvis vi skifter til T, så kan vi se, at vi har min Glock. Min Fuel Injector, og så er det også det samme. Altså, den er sgu meget lækker, den her USP. Det samme gælder de er sgu også meget lækkert. Jeg tror ikke, der var mad inde under pistoler. Så kan vi gå videre her. Okay, jeg kan se, det er sådan cirka det samme. Så bare starte med CT igen. Her har vi min MP9 Airlock her. Meget, meget cool gun. Så har vi Neon Rider. Så meget cool. Lidt scratched up. Aldrig skulle sidde i float. Her har vi min MP9 her. MP7, hvad snakker jeg? Den har 16 i float. Den er også en lille scratch, så jeg ikke noget, der gør mig noget. Her har vi min UMP 45. Den er sgu meget cool. Har vi godt nok 34 i float, men der er faktisk ikke så scratch igen. Man kan godt se, hvad det er. Så ja. Så har min Asimov, den er pænt scratched op, som den kun har 46 i float. Alle mine Asimov skins, hvis jeg lige skal sige det hurtigt, de er alle sammen, hvad det hedder, Battlescar. Det kan jeg meget godt lide ved dem. Det giver dem ligesom noget ekstra, synes jeg. Så har vi min PP Bison. Ikke jeg bruger den, men jeg har bare et skin til den. Dengang mit inventory var på sit bedste, inden jeg startede mig selv ud af det, der havde jeg et af hvert skin, og hvis skinnet kunne være i en rød udgave, havde jeg den i rød. Hvis ikke den var i rød, havde jeg den i pink. Hvis ikke den var i pink, havde jeg den i lilla. Men jeg har solgt lidt ud af mine ting, dem jeg ikke bruger. Eller det gjorde for lang tid siden. Lad os gå videre til riflerne. Igen starter på CT-siden, og så her kan I se, så har jeg skins til det hele, fordi det bruger jeg. I den famous Rogue Cage, den er sgu meget lækker. 9.5 float, du kan ikke se den scratch, det er bare hvor lys den er og sådan noget. Har vi min Asimov. Uha. Har vi min SSG. Har vi min AUG. Og oh, fuck for et Discord besked, var ikke gået på Do Not Disturb. Jeg sidder lige og optager myrde lige mig selv. Nå, jeg troede jeg var på gået Do Not Disturb, men eller, jeg vil ikke forstyrre tilstand eller fuck det hedder. Men ja, nu har jeg i hvert fald gjort det. Så har vi min AUG Chameleon. Altså, jeg er så okay ud. Har lidt høj float, men ja. Så har vi min Red Arm Off. Det er altså noget, der vinder. En Red Arm Off. Hvem fanden har ikke det? Har vi min Bloodsport. Ja, hvorfor ikke? Som sagt, jeg prøvede at få lidt af hvert skin, så. Og så er der lige, ja, vi springer lige over scout og den der, fordi dem har vi allerede set. Så min lille Shatterbox. Også meget cool. Min AK-47 Asimov. Igen, jeg prøver at få hele Asimov samlingen, bortset fra P250. Fordi, who gives a shit about that? Fordi jeg har lavet en 10 later. Igen, min scout,
Men Cyrexen er altså også ret glad for, at den er også ret cool. Har kun en lille scratch hernede på den, så man ikke kan se, når man spiller, så det er også ret cool. Jeg tænker bagefter, der laver sådan en sammenklipning, ligesom de sidste to gange, hvor man kan se alle mine skins in-game. Holy shit. Jeg skulle være dø. Så har vi min executor. Har 15 i flow. Hvis den havde haft lidt mindre flow, så den var minimum wear, så den var fucking sjældent. Så har vi min... vi skal lige se, hvad forskerne er. Det er sgu ikke sådan noget der. Ja, vi starter bare her. Så har vi min Nova Bloomstick. Fordi, hvorfor ikke? Altså. Så har vi min Tranquility. Du ved, det giver held, når man har damer på. Damer! Og så har vi min Swag 7 her. Meget cool. Har vi min Sword of the Kraken. Den er også ret cool. Lidt scratched up i forhold til den her 17 float, men... ja, ja. Og så har vi min... den har jeg... Ebola, eller Nebula Crusader. Den er også ret cool. Den er lidt meget scratched up, men det er kun på magasinet faktisk, så... ja. Det er sådan lidt lige meget. Så har vi min... ja, love move. Run! Og så er den en smiley her, den er ret cool. Så kommer vi simpelthen til toppen af poppen. Det bedste mit inventory. Men Crimson Web, som har et web her. Og så har den et web her. Så jeg har cirka et web på hver side nu. Dope. Og den har 58 i float, men altså. Den tager ikke så scratched op igen. Så jeg har det helt fint med det. Du kan godt se websen og sådan noget. Faktisk. Små webs her, man. Der er et stort web her. Og så der er et web der, men. Ja. Yeah. Og så har vi mine handsker. Ja, de er ret cool, synes jeg. Jeg kan godt lide de der metalknopper her. Dem der på knoerne. Ja. Ja, så kan jeg godt lide, at man kan se fingrene. Men jeg tænker bare, lad os komme ind. In-game, sådan så der man kan se. Min skins in-game, ja. We'll be right back.